fandme, Peter. Ja. Åh, for satan. Ja, det tror jeg. Bare kom, Dan. Er du okay? Hvor ramte du? Åh, for satan. Du skal også cykle, Dan. Du ved godt, du skal bremse godt, Peter. Det var ikke hardcore, det der. Jeg troede ikke, du tog den ud over. Du så, at han lavede bagefter. Ja, det er sikkert. Jeg fløj ind i træet. Er du okay? Det var også en af de sidste ting, det var, at man kunne dreje rigtig kraftigt. Ja, pænt meget. Det er derfor, der er der med åbenbart, jo. Hvor satan, man. Er ikke nogen med skuldre eller noget, eller hvad? Nej, overhovedet ikke. Hvad? Altså, får du tage den igen, eller hvad? Hvad? Du får tage den igen, eller hvad? Skal vi gøre det? Nej, jeg tror, jeg tager den anden dag. Hvad? Kørte du bare langs ud over, eller hvad? Nej, alligevel ikke. Jeg fik klart nok på, at jeg ikke kunne bremse, inden jeg kommer ind. Jeg flår direkte ind i træet. Jamen, jeg så lige så du bare nedover. Men det gik ikke så hurtigt. Det du gjorde mest, det var lige en rigtig lang bagover. Ja. Men det skulle jeg have gjort. Ja. Men da jeg kommer her, der laver jeg den fejl, at der vil jeg prøve at bremse, i stedet for faktisk bare at dreje. Ja. Og i og med at prøve at bremse, så klodser og så flyver jeg op. Det er så godt ud, Peter. Jeg håber, at vi har det med filmen. Der er noget her, ikke også? Der er noget her, der vidste jeg godt. Okay, du beskytter jeg mig bare. Kan du ikke se, at træet ikke havde været der? Hvor er Peter henne? Men Dan, jeg kommer jo her. Allerede her, der op der. Okay, jeg ryger ind i træet. Så jeg smider ind. Jeg prøver at slippe cyklen. Og så bare lave den der fald ind i træet med armene først. Men så min knæ, jeg lander sidelæns med knæene rundt om og ind her. Så tror jeg, den er der igen. Ja, jeg var der. Det er okay, den var der. Det samme som min kraft. Der. Ja. Jeg bare mærker i træet, mand. Hvem er den nu?